Hey, Victor? Hej, ja! Åh, nej, nu begynder det. Så længe jeg kan huske, har jeg vil danse. Pariser-balletten. Jeg vil tage dig med til balletskolen, og du vil blive den største danser nogensinde. Victor! Du er utrolig. Balletskolen i Paris. Er du rengøringskronen? Ja, og du må bo hos mig, indtil du kan stå på egne ben. Alle I piger her i lokalet får en chance for at danse med i min nye ballet. Vi begynder i morgen med en audition. Kan du danse? Ja. Det tror jeg da i hvert fald. Hvem er det? Rudolf. Jeg elsker ham. Han er så blond. Du kan knokle lige så hårdt du vil, men du vil altid være et nul. Hvordan får jeg så den rolle? Ved at have noget, hun kun kan drømme om. Passion. Få den rolle. Hør du efter? Jeg aner ikke, hvorfor du er glad, men det er dejligt. Du må ikke give slip på din drøm. Du er parat. Ballerina i biografen 9. november.